Hej, det er Kom Gien her, og velkommen til Animation Throwdown, The Quest for Epic Cards. Rimelig langt spilnavn, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst så fed som min er for min. Den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Hvad skal du med det? Vi skal til at spille kortspil, mans. Så det her spil dukket op i min Steam, da jeg sådan browsede for at finde et eller andet nyt spændende at kigge på. Og det, der ligesom fangede mig, var, at det foregår i tegnefilmsuniverset fra blandt andet Family Guy. Jeg er kæmpe Family Guy-fan, så jeg tænkte, det er vi simpelthen nødt til at tjekke ud. Det er et kortspil, hvor jeg har valgt at være... Jeg er Brian Griffin, som I kan se op. Brian, the man, the dog. Ham er jeg, og det betyder, at jeg har et deck kort. Så vi kan se det her. Jeg er lige startet, så der er stadig mange ting, jeg ikke ved endnu. Jeg er lige startet. Jeg er ikke engang level 3 nu, så vi kan spille mod andre. Men det bliver vi forhåbentlig lige straks. You've unlocked multiple decks. Så vi laver flere deck. Tak skal du have. Thank you. Men det er Family Guy, det er Futurama, det er American Dad, og så nogle flere. To til, tror jeg, som jeg ikke helt er inde i. Og jeg kan dem sådan nogen ind i den rækkefølge. Jeg er god til Family Guy, knap så god til Futurama, ikke rigtig god til American Dad, og de to andre kender jeg næsten slet ikke. Men det her er mit deck. Se, vi har mange Chris'er her. Han er lort. Og vi har kostume. Vi har en eller anden Kuchikubi, som jeg ved. Vi har Lois, som jeg kommer til at bruge rigtig meget. Og så har vi Meg, som er sådan et lidt mere sjældent kort. Og hun er mega meget liv, super dårlig. Jeg har gjort sådan, så hvis man rører en, så tager man selv skade. Fordi det synes jeg var oplagt. Har vi Quagmire, vi har... Og så har vi sådan nogle opgraderingskort. Alright, vi har to nye kort i vores inventory for... Turn auto deck off to modify a deck. Hvordan gør jeg det? Der. Kan jeg så bare smide med nu, eller? Det var sådan nogle kort, jeg unlockede ved at lave noget til turn for. Okay, så nu har vi... Jeg har kun det her deck lige nu, og det er fint. Det er et awesome deck. Men lige nu er vi level 2. For at kunne spille mod andre her challenges, skal vi være level 3. Og der bliver vi lige straks, jeg er færdig med tutorialen, som jeg er i gang med. Jeg tænkte, jeg vil hive ind og vise jer, hvordan det foregår, mens jeg stadig er i gang med tutorialen. Så vi kan lave Defeat Stand. Det er min næste quest, jeg skal lave. Så har vi Buy a Pack. Det lyder som noget, jeg skal bruge penge på. Det lyder ikke umiddelbart noget, vi gør lige nu. Men når vi har lavet Defeat Stand, så er vi videre i den her. Så når vi har lavet dem her. Det er rimelig kort der. Vi skal lave de her spillere. Research Combo. Det jeg har lavet dem der. Og så får vi... Tror jeg, vi har nok experience til at unlock level 3. Og så skal vi ud og flække nogle andre spillere. Men lad os starte med Defeat Stan her igen. Vi ser lige base. Det er sådan rimelig simpelt. Eller også American Dad. Eller også har jeg bare ikke helt forstået det endnu. Jeg synes i hvert fald, det virker simpelt. Nu skal vi slås mod Stan. Okay. Så nu blander vi kortene. Nu kommer vi mit deck her. Vi har fået Quagmire til at starte med. Det er awesome. Jeg plejer at få Lois, og nogle af kortene har jeg opgraderet. Lois plejer at have 4-4, 4 damage, 4 health. Men jeg har opgraderet den, som du siger. Men jeg tror, vi smider Stan ud med, til at starte med. Det kan jeg ikke gøre noget som helst ved. Ses. Hvad har du? Steve. Jeg er ked af at sige det, men din Steve dør til min Quagmire. Stensikkert. Men vi kan opgradere. Så vi kan opgradere. Og så når man tager de her opgraderingskort, så kan man se, hvor de passer. Den her passer for eksempel Quagmire og giver ham bedre stats. Og man kan research nogle combos, så man kan bruge dem på forskellige. Jeg ved, kan jeg bruge den, inden jeg smider den? Det finder vi ud af. Det kunne vi ikke. Okay, school kan vi ikke smide der. Men vi kan opgradere Quagmire. Så bliver han til den afsnit, hvor han lavede den der... det der band med Peter. Okay, det er payback. Deals counterattack. Ja. Slam. Allerede nu er vi næsten vundet. Hans kort døde, og han tog skade. Det er lort. Han har Roger Spaceship. Den er også lort, jeg kan sige det. Kan vi... Nej, jeg tror, nu smider... Det er lige meget, hvad vi gør nu. Fordi han... vi vinder uanset, hvad vi gør. Men vi smider Lois. Vi har en opgraderet Quagmire. Og altså, bum. Ses. Men det er også bare tutorial der. Jeg ved ikke helt, hvad vi lærte den der tutorial del. Fik 50 coins, som vi sikkert kan bruge på et eller andet sindssygt. Så synes jeg, vi tjekker ud senere, hvad man kan bruge alle de her ting til. For det er gratis at spille på Steam. Det ligger inde på Steam, og det er gratis at spille. Vi har fået et kort! Propane. Det ved jeg ikke, hvad. Ja, det er kort, det kan jeg... Okay, Defeat Peter, det er vores næste mission. Lad os lige tjekke det kort ud, vi fik engang her. Propane. Okay. Der. Vi smider den ind i vores... Er der uendelig plads i mit dæk, eller? Recycle. Hvad gør den? The fastest way to get better sacrifice like any good honest American. Giddy Watts. Hvad er det her? Hej, den her der. Drag cards from your inventory to recycle for Giddy Watts. Oh god, hvordan får jeg de her kort? De er sindssygt, de her kort. Oh god, vi kommer til at få så mange smæk, når vi... Oh, hvordan får jeg de her kort? 5.000 coins. Hvor mange har jeg? Oh nej. Nej, okay, det kommer til at gå helt galt der. Inventory.
Kan vi recycle this card for power? Okay, jeg er klar. Hvordan recycler vi? Ja, recycle det. Der. Der. 5. Skal jeg bare bruge 1000 af dem, så kan vi købe et eller andet kort? Åh, nej. Hvad er det der, jeg kunne? At all coming cards. Dem. Nu ved jeg det. Det er fordi, de skal hernede, hvad? Hvis jeg smider dem hernede, kan jeg gøre det. Smid den der ned. Vi har nok Chris'er her. Lad os prøve. Okay, så vi skal have mindst 25 kort i vores... okay. Nu kan man mene, så efterhånden, som vi får flere kort, så udskifter vi dem. Og så smider vi dem, vi ikke vil have ind her i. Og så får vi... remove this card from deck 1 before recycling. Det er... jeg er på deck 1. Øjeblik. Stop. Vi skal ned på deck den der. Det er... Okay, så det her er det, dem, vi har ikke deck 1. Turn auto... Stop. Det der. For stress lige om lidt. Okay, kan vi recycle dem der så? Don't even know. Recycle den der for 1 giggity watt. 1 giggity watt. That's... Det er overhovedet ikke nok, jo. Lad os se. Så det her, det er det, der er i mit... Hvordan får jeg dem ud af... mit inventory? Det er mit dog. Lad os fortsætte med tutorialen, så det kan være fedt af det senere. Der er shop også. Der er adventure, det ved jeg ikke, hvad. Men nu skal vi nakke Peter. It's gonna be great. Peter Griffin. Ja, det er sådan et spil, hvor det er, der er ikke så meget i det endnu. Jeg tænker, når det bliver modspillere, bliver det måske lidt sjovere. Men det er sådan et, hvor jeg har lyst til hele tiden at spille mere og gøre det bedre. Jeg har lyst til hele tiden at få bedre kort. Are you a chicken? Oh god. I'm not. Fordi det her, det er bare tutorial. Så det burde være lige til at flække med alle sammen. Ikke nogen gode kort den her gang. Det bedste, vi har faktisk Chris, og det er rimelig skod faktisk. Okay, vi smider Chris. Heldigvis har jeg nogle opgraderingskort. Hans kort er her ikke engang lige så godt. Nu fik vi løs. Men jeg tror, lad os se, kan vi opgradere Chris? Så får han 4 og 8. Hvis vi smider music på ham for en... Det kan vi ikke smide. Det kan vi slet ikke smide på ham. Og sport kan vi ikke smide. Land vehicle får han også 4 og 8. Det smider vi på. Smuk. Sketchy bus driver. Ses. En kørestol med penge. Så smider vi løs. Bare fordi vi kan. Jeg ved heller ikke helt nu, hvordan kortene giver skade og sådan noget. Giver løs også snart skade? Når jeg har 2 kort, eller er det kun Sketchy Bus Driver, der giver skade nu? Det er et godt spørgsmål. Vi smider... Cheerleading Lois! Yes! Bedste kort nogensinde! Ses! James Wood High School. Det er for Family Guy. Det hele er for Family Guy lige nu. Fair nok. Vi smider Lois mere. Boop! Ses! Så jo flere kort vi har på der giver damage, jo mere damage skal vi give til spilleren, og ikke kun til hans kort. Det gav mening. Det var okay. Så vi skal have flere af dem på banen. Continue. Defeat Peter. Yeah, og så får vi noget experience. Og vi fik alt muligt godt. Okay, nu gør vi bare den her quest færdig, gør vi? Defeat Hank. We got this. We got this. King of the Hill, den har jeg aldrig nogensinde set. Er den god? Jeg synes bare, den ser så nederen ud. Altså sådan tegnestilen. Jeg er Family Guy man all the way. Og Simpsons. Og jeg vil ønske Simpsons var med. Det havde været fedt. Giv mig nu nogle gode kort. Lois er fint nok, men stadig. I want better cards. Cougar football team. Mick. There we go. Ses. Okay, så skal vi opgradere noget nu. Vi kan også smide Chris. Nej, hvad der er. School på... Kan vi ikke engang smide school på Mac? Vi smider den her, og så får hun alt muligt. Costume. Musik. Megan the Griffins. Hun er god nu. The boost skill raises attack power every time you play a combo. Well, really? Every time, every single time? Ej, that'd be a good boost. Hvordan spiller jeg en combo? Er det en kombo, når jeg har flere på et kort, måske? Det er det kort, jeg lige har byttet væk. Kan vi smide... Scoob Lois, Chilling Lois og Mega the Griffins. Sis! Så hver gang jeg opgraderer et kort, så får hun en til damage. Okay. Jeg forstår det nu. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg forstår det. Okay, Hank's going down. There we go. I spiser lemon squeezy. Okay. Meget stof. You have enough coins to buy a pack of cards. Visit the shop to add to a deck. Det skal vi helt sikkert. Okay. Hey, my dad selling cards out of his truck now. Køb en
Vi skal have en basic pack. Gives one random card. One. Ej, et skidt kort. Der, nej, det var det ikke. Det var lortkort. Okay. Oh, damn it. Okay. Et kort i en pakke. Okay, vi får to kort. With one guaranteed rare or higher. Den skal vi have. Man kan også få den gyldne hundelort. Og vi skal have flere af de der gems der. Det er sådan et spil, hvor jeg kunne bruge rigtig, rigtig mange penge, tror jeg. Bare kaste efter alt muligt crap. Okay, okay. Continue. Lad os se. Research combo. Hvordan kan vi så det? Det er næste del af vores quest. Det er sidste del af vores quest, faktisk. Research combo. Hey, I'm back, baby. Welcome to the research lab. Here you can research new card combos to use in battle. Click on tube select to card. Okay. Okay, det skal være Quagmire, og drugs. Research. 8 timer! Hey, I know. I'll activate my cheating to you to speed it up. Normally, you have to use gems. Okay, så det er sådan et spil, hvor man sætter noget i gang, og så dagen efter, så er det done. Okay. Det kan jeg faktisk meget godt lide et eller andet sted. Okay, hvad får vi så nu? Internet porn. Okay, han er rigtig, rigtig god. Procentet. I ved godt, hvorfor han har den. Det var venstre arm, lagde mærke til det. Det er mærkeligt. Er det ikke mærkeligt? Jeg synes, det er mærkeligt. Nate, try discovering new combos. You can research up to two at a time. Okay. Mister de kort, jeg smider ind i research. Mister så dem i den tid, jeg er i researchen. Okay, nu har vi learned the basics of the game. Så er vi så klar til multiplayer? Hallo, åbn nu. Er vi så klar til multiplayer nu? Nej. For alt muligt skodkort. Paintball with guns. Det lyder med fedt. Okay, join a guild. Nej, jeg vil opgradere et eller andet. Jeg vil researche et eller andet. Lad os prøve at researche noget med Lois, fordi Lois bruger jeg rimelig meget. Research og costume. Så jeg ser, dem der har et V på, så jeg tænker, at vi allerede kan dem måske. Combos already learned. Okay, men costume har vi ikke. Boop. Finish now. Det tager en time, eller det her? Der. Okay, det tager så en time. Så det nok, bliver nok ikke den her video, vi opdager den research. Men lad os... Hvad har vi quest her? Join a guild assembly required player combo. Hvordan gør vi den her? Complete the Vortex Novice questline. Det er den, vi skal lave. Some assembly required. Okay. Sibling rivalry. Hvad gør vi her? Spil. Complete previous campaign. Okay, så skal vi lave den her. Så vi skal slås mod Bertram nu. Okay, okay. He's going down on the playground. Er I klar? Se, nu får de også noget mere liv. Nej, det er ikke liv. Det er kort. Han har kun 7 liv, faktisk. Men vi har Quagmire. Vi var gode fra starten af. Boop. Hvad kan du gøre ved det? Ikke noget godt, hva'? Han har Chris. Chris er lort. Så kan vi smide drugs på. Yes, internet porn. There we go. Ses, Chris. The crazed skill gains attack power after dealing damage like a shark smells blood in the water. Or, you know, just like a mean guy. Okay. Så får han mere damage, hver gang han giver damage. Det er rimelig ondt. That's a mean guy. I like. Vi smider den gode Lois. Hende har opgraderet hende der. Vi ser deroppe, jeg har opgraderet hende. Hun er level 2. Kom så, Lois. Do you think fairy godmother? Det er også family guy. Vi smider sportsbøjen. Hvad med den der cheerleading? Hvorfor kan vi ikke? Nå. Boxing Lois er også awesome. Sis! Duk! Okay, så Bertram er nede. Det var rimelig nemt. Får vi noget sindssygt der? Får nogle coins? Selvfølgelig fint nok. Jeg vil experience, så vi kan slås med andre spillere. Okay, some assembly quiet play combo. Bla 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 bla. Vi er tæt på nu. Vi har research pods available. Skal vi research noget eller? Okay. Research. Lad os smide... Chris kommer nok til at bruge en del. Music. Så vi kan ikke se, hvad han kommer til at få af det her. Men... Jeg tror bare, vi skal gøre det. Jeg tror bare, det er meningen, vi gør det. Og så finder vi, hvad vi får. Og til sidst, så har vi et awesome deck. Som ingen kan slå. Complete the Vortex Novice Questline. Bum, så er vi level 3. Nice. Og vi fik en Lois mere. Okay, vi er level 3 nu.
Challenges. Er det mod andre spillere? 600. Hvordan spiller mod andre spillere? Rumble? Check battle. Check battle. Hvad med arena? Har vi stået? Er det arena, der er mod andre spillere? Welcome to the arena. Arenas are used to play for sports, but we're gonna play a nerd card game instead. Here you can fight against other players. Increase your rank and unlock freaking sweet new heroes to battle with. Okay. Okay, okay, okay. Look at myself. Such a fraud. Er det sådan en anden spiller, vi spiller mod nu, eller? Ej, hvad? Der har ikke været noget matchmaking eller noget. Det ved jeg ikke. Han har lige så meget liv, som jeg har. Real nice jackass. Han smider skole. Vi smider... Kan vi opgradere den? Jeg tror, vi smider Lois. Yes! Sis! Smider han kost. Hop med det! Det var dumt. Jeg ved ikke, om vi spiller mod en anden spiller. Gør vi det? Det tror jeg ikke, vi gør. Vi har Quagmire. Han rører på bordet. Bum, Quagmire. Det er godt, det der. Han er også, hun er også Lois nu. Okay. Lad os se, kan vi give Mac noget mere liv på en eller anden måde? Costume. Hvad godt? Er der overhovedet noget af det her, der giver mening? Næh. Menstrual cycle Mac. Bum. The gas skill works like poison, making any new cardio attack take additional damage every turn. Nederen. Det kan ikke være en spiller der. Jeg tror simpelthen ikke der. Men kan I se ideen? Jeg tror, det er ret sjovt at spille med andre spillere. Okay, men nu skal op. Hvad går der med? Recharge this combo. Music. Kan vi spille? Boxing Lois. Incoming, man. Boom. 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 Du kan ikke gøre noget som helst. Du er så færdig. You are done for, man. Kan vi smide noget på Quagmire? Ja, Griffin and Quagmire. Okay, så vandt vi om. Jeg tror ikke, du er en anden spiller. Ja. Det kan det ikke have været. Det kan simpelthen ikke have været. Victory. Thank you. En anden ny ting. Okay. Keep winning to increase your win streak. Okay. Act now. Once the time material, your win streak resets. Men hvordan spiller vi mod andre spillere? Refresh your opponent for 100 coins. Hvordan... Er det en anden spiller, der? Det der er jo... der er en anden spiller. Mæh. Lad os prøve. Det ved du. Jeg har ingen idé. Jeg tror ikke, det er det. Jeg tror ikke, det er det. Nu tager vi lige ham med os. Du skal mig noget godt. Crack mig for start af. Det er awesome. Best kort i mit deck. Han har ikke noget godt. Nederen. Lad os opgradere med sport. Golfing Quagmire. Den er pænt nederen. Lad os smide en god låse i stedet for. Like sådan der. Bum. Ses alle sammen. Har han drugs? Jeg kunne godt have brugt drugs. Okay, land vehicle. Nej, den går på Chris. Hvis laver en Golfing Quagmire. Det bliver en win der. Kan jeg lukke sig. Det kan jeg sige jer selv allerede nu. Bum. Bum. Going down. Han har også en låse nu. Lois er god. Smid jeg bare også en Lois. Jeg er lige glad. Double Lois. Ses. Nej. Mac har meget liv. Go eat some chocolate. Jeg tror ikke, det kommer til at være nok. Model Lois. Awesome. Det afsnit kan jeg overhovedet ikke huske. Måske han dør alligevel. Fordi vi havde Model Lois. Victory. Continue. Alright, så det synes jeg ikke, andre spiller det her endnu. Fun. Kan vi spille med andre spillere nu måske? Skulle vi bare igennem sådan en eller anden questline? Bunny! Er det en anden spiller? Lad os prøve at se. I'll kick that smile off your snout. Det kan også være, at man spiller mod spillere, ikke i real time måske. Kan det? Altså, nej, jeg har ingen idé. Hvad er det der? Are you sure you will forfeit your energy? No. Kan man... Mashal, a talent fighter. Layla. Spiller vi mod en anden spiller nu? Vi smider Mac i hvert fald. Det tror jeg ikke, vi gør.
Ingen idé om, hvad det der gør. Jeg ved, at jeg har en lois, som jeg smider i hvert fald. Bum, spidt om squishy. To skade. Ha! Ingenting. Kuchikobi. Okay. Jeg tror, vi skal opgradere noget der. Vi har Megan the Griffiths. Det er ikke dumt. Det er overhovedet ikke dumt. Bum. Bum. Åh, hvad er det der? Ikke noget åbenbart. Ikke noget... Okay. Vi smider et kort mere på banen. Vi smider en lois mere på banen. Så er der dobbelt op på nederen for dem. Slugs! Dr. Schreutberg har meget liv. Sports... Music... No. Drugs! That's what we want. Sådan der. There we go. Ses! Nej. Det er lige meget. Vi lige ved at miste vores allerførste kort nogensinde. Nederen. Men jeg tror ikke, det kommer til at gøre så meget. Kan vi ikke smide? Vi smider. Jeg vil have chili, der glow, så kan du den fanden tilbage. Sådan der. Bum. Bum. Og bum. Ses. Victory. Nice. Alright. Så jeg er ikke sikker på, at vi spiller med andre spiller nu. Jeg er overbevist om, at vi ikke spiller med andre spiller lige nu. Så hvordan vi kommer til det? You've unlocked a new hero. Let's check them out. Skal vi det? Jeg kan godt lide Brian. Okay. Max health 21. Den er lort. Hvad? Vi kan opdage vores heroes. Okay, den tid, den sov. Der er så mange ting, vi kan. Vi har en win streak på 3, men hvordan spiller vi mod andre spillere? Jeg er ikke sikker på, at vi kan. Barry Bill, det lyder som en anden spiller, det her. Gør det ikke? Prøv lige. Jeg tror ikke, den anden spiller. Jeg ved ikke, om det måske foregår sådan, at man laver sit dæk, og så bliver ens dæk bare brugt, mens man er offline. Kan det være noget af den stil? Jeg har ingen idé. Jeg ved bare, at jeg ikke har noget godt til at starte med i hvert fald. Vi smider en Lois. Nej. Ja, det er fint nok. Det er fint. Min er lidt bedre. Vi smider en Lois mere. En upgraded Lois den her gang. Boop. Hvad smider han så? Nej. Nej. Det bliver faktisk lidt sværere nu. Til gengæld har vi Mac. Men kan ikke rigtig bruge Mac til så meget D'er. Vi kan lave en... Det gør vi. Boxen Lois der. Sådan der. That's what we want. Food truck. Nej. Han var meget bedre, end jeg er med. Okay, vi smider Mac ned der. Ja. Mac throwdown. Sådan der. Det er godt, det der. Hvorfor har han aldrig kort? Nej. Hold nu op. School. Hvorfor passer school ikke på Mac? Den kunne vi... Vi smider Chris ind på banen. Kommer så... Okay, så kan man til at være der. Sådan der. Det er godt, det der. Hold nu op. Du har kun de der gode kort. Hvad skal ske med det? The heal skill restores health on one of the cards. Det er man med snyd. Sådan. Giv mig noget godt kort. Quagmire. That's what we want. Tror jeg. Kan vi... Jeg kan ikke se... Okay, sådan her. Så kan vi bedre se. School kan vi smide på... Vi smider school på Chris der. Vi så klarer han denne her i et slag nemlig. Sådan der. Og får samtidig gjort skade der. Det er godt det der. Selvom han har gode kort, så gør vi det altså bedre. Synes jeg. Med. Okay. Kom. Sådan der. Vi smider Quagmire ind på banen. Jeg kan godt lide Quag. Quagmire er god. Ses. Han har brugt alt sin gode kort nu. Vi er så meget bedre. Music? Costume kan vi ikke. Vi kan smide på 60 kan. Det gør vi. Så får vi mere damage, og så vinder vi det her shit range. Lead skills, ja. Yeah. What? Hvad betyder det? Ingen idé, men det var fedt. You're going downtown to Chinatown. Uanset hvad du smider nu, så er du færdig. Okay. Vi smider music. Sådan der. Griffin the Quagmire. Okay, det skal vi... Den lyd skal vi have hver gang, bare. Nå, vi har vundet nu. Har vi ikke? Jo, vi har vundet. Victory! Ej, jeg ved ikke helt. Jeg tror...
ikke vi spiller live mod andre spillere, men at det er andre spillers deck, vi spiller mod. Kan I følge mig? Kan I forstå, hvad jeg mener? Kan I forstå, hvad jeg mener? Det tror jeg godt, I kan. Anyway, jeg tror, vi lader det her afsnit ligge her. Jeg ved ikke, om det er noget, der kommer mere af. Jeg vil sige, at jeg har lyst til at spille mere. Men sådan noget head-to-head med andre spillere, det kan man altså bare blive grebet af. Det er derfor, jeg ikke spiller poker. Men det er jo, hvis I godt kunne tænke jer at se endnu mere af det her spil, så kan I vise mig det super nemt ved at smide afsnit, nogle likes og nogle kommentarer. Ligner det der. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I meget vil ses. Hold nu op med at lade, mens I lader auto. I næste afsnit.